Ikke vel, ikke? Ja, fik han det. Så det var okay. Det var Emma! Det var Emma! Det var ikke Jens. Thank you, thank you, thank you! Der var op mod i Cyril, og jeg fik en ordentlig kæverakler. Jeg har simpelthen så ondt i min rette, det er helt vildt. Kæverakler? Ja. Jeg tror, det der var, da vi stod sammen eller et eller andet, og så hans albu, den har kaldet mig her. Eller sådan. Hvad siger du? Det er det. Folk er mere tænse generelt. Sådan var det også, at vi har nogen.
ting. Thank you.